Ja, jeg vil så fremvise nogle formler inden for finansregning, og den øverste det er fremskrivende beløb, og den nederste det er tilbageskrivende beløb. KN, det er slutkapital, KU det er startkapital, R det er renten, og N det er antallet. Hvis vi så tager det som eksempel, så kan vi sige, at Theis, han har 20.000. Så hvis vi siger, og vi tager den første fremskrivning af kapital, så er det så KN lige med 20.000, da det er startkapital, gange 1 plus, og han har fået en rente på 3%. Så vi ser 0,03, og det er over 5 år. I 5 år skal han udrejse. Så nu har jeg sat den i banken, og så vil jeg så se, hvor mange penge han har efter de 5 år. Han har så 23.185 og 48 øre. Ja. Så er der også den anden form her. Det er tilbageskrivende beløb. Der vil man så kunne sige, hvis man ikke ved, hvad startkapitalen er, så kan man så ud fra slutskapitalen og renten og terminer finde ud af, hvad startkapitalen er. Så gennemgår den, så vil det så være. Renten, der er stadig minus 5 her på stedet. Og det skulle så gerne give 20.000. Det er bare startkapital. Normalt vil man jo ikke få rente én gang om året. Det vil oftest være per kvartal. Så derfor, så hvis Theis satte 20.000 i banken, og så skulle jeg gange det med 1 plus renten. Og da kvartal, så vil det være 4 gange om året. Så vil det derfor komme 20 terminer. Men derfor er vi også nødt til at dividere renten med 4. Så derfor bliver renten 0,075. Og så i 20. Og det vil så betyde, at Theis fik opstartrente, men fik færre rente. Og det vil så give 23.233. Så jeg vil tælle en lille smule mere. Er vi klar? Okay. Det er stabilitetsform. Det vil sige, at Theis sætter en fast ydelse ind med en fast tidsinterval. AN det er så stadig slutskapital. Y ydelsen er rente, og N er terminer. Så hvis så siger, at Theis sætter 1.000 kroner ind hver kvartal, med samme rente. Så det er divideret med renten. Vil han få 21.000 og 991. Ja, så har vi så tilbageskrivning af realitetsformen, fremskrivningen, og hvis vi så tager de 21.491 gange på renten, så der var 0,075, og vi vil det med 1 minus 1 plus renten. Ja, og det giver jo så de 1.000 kroner i ydelsen, som Theis sætter ind. Ja. Okay, jamen jeg vil jo simpelthen gennemgå det her værktøj, og vi har simpelthen det her værktøj, det kan bruges til at regne de ubekendte ud, og det vil jeg så gøre nu. Det vil sige, at vi starter med en ydelse på 1.300 kroner, det har vi valgt.
Og igen har vi en rente på 3%, men fordi at han får en rente månedligt, har vi simpelthen divideret den med 12, og det vil simpelthen give en rente på 0,0025 månedligt. Og så har vi antal terminer, og det er jo simpelthen et år, som jeg lige har sagt. Og hvis man beregner det, jamen så kan man simpelthen hernede se, at slutkapitalen siger det. Det andet værktøj, man kan bruge, det er simpelthen at beregne ydelsen ud, som også er den ukendte. Hvis vi starter her med at skrive slutkapitalen, så ved vi, at vi har en slutkapital på 20.000 kroner. Og vi har en rente, som vi har valgt at ligge på 2%, men fordi at man igen får en rente hver måned, jamen så har vi simpelthen divideret med 12, og derefter har vi en rente, der står på 0,0012. Og igen, så har vi antal terminer, og som jeg sagde lige før, så gør vi det simpelthen over et år. Det vil sige 12. Og så beregner man det ud, og så får vi simpelthen en ydelse på facit. Det her værktøj, det kan simpelthen alt i alt bruges til at regne de ubekendte ud.